Og hjertelig velkommen til den her video. I dag der skal vi lave en video på, hvordan jeg laver mine thumbnails til min video. Jeg tænkte, at den her kunne være rigtig praktisk, sådan at vise, hvordan jeg gør. Så jeg vil egentlig bare gå i gang og vise jer, hvad jeg gør. Det første, jeg gør, det er selvfølgelig at gå ind på den hjemmeside, jeg plejer. Og der plejer jeg at bruge PicMonkey, som ligger lige her, som er lidt tilgængelig for mig. Så det er egentlig bare picmonkey.com. Så jeg går ind i iMovie for at tage et billede af noget, som jeg kan bruge. Og der går jeg for eksempel ind i den her nyeste video, jeg har lavet på min engelsk kanal. Og der har jeg poseret lige så fint foran kameraet. Så der tager jeg egentlig et screenshot af selve det her billede. Sådan. Så. Og så går jeg ind i min Safari og PicMonkey og vælger computer. Og så kommer mit skærmbillede til at ligge herude på mit skriver, klikker to gange, og så venter vi på, at PicMonkey de gider registrere, at jeg venter på det. Kommer vi ind her, så er der tre felter til at starte med. Jeg skal kun bruge en, så jeg lukker to af dem, og trækker mit billede ind på. Ja. Nu skal vi så have den til den rigtige størrelse, og det gør vi ved at være hernede, nede i bunden, så jeg låser op på låsen for at redigere størrelsen. Og det er så 1280 gange 720. Sådan. Så har vi størrelsen, og som I kan se, så er der en hvid ramme rundt om, men jeg har sådan et fint tema ved min YouTube-kanal, ved at jeg har blå lige nu, så det vælger jeg. Og det er egentlig det, jeg gør for det, og så vil jeg gerne redigere selve billedet, måske skrive noget tekst, eller gør det skarpere, eller sådan et eller andet. Så jeg siger send til editor, export, så med herhen, hvor at jeg kan indsætte noget tekst. Jeg kan beskære den. Jeg kan ændre baggrunden. Jeg kan rotere billedet, hvad jeg nu har lyst til. Jeg kan gøre det lysere. Jeg kan give det noget skygger. Igen, nogle forskellige farver. Det jeg godt kan lide at gøre, det er, at jeg gør det skarpere, fordi som I kan se, så er det lidt utydeligt. Så jeg tager min skarphed op til omkring de 32. Det passer sådan nogenlunde, så det er tydeligt. Og så siger jeg bare apply. Hvis du så ikke har den rigtige størrelse alligevel, så kan man gå ind på resize, og så beskære billedet, som man vil have det. Det jeg så godt kan lide at gøre nu, det er at indsætte noget tekst. Og der går jeg ind på det her to tæer. Vælger den her skrift for eksempel. Helt masse man kan vælge imellem. Og der vælger jeg egentlig bare den her. Og trykker på add text. Og så kommer der selvfølgelig den her textbox, hvor man så kan skrive. Den her video, den hedder så I fell for the packaging tech. Så det skriver jeg for eksempel her. Så kan jeg ændre i størrelsen her. Og så kan jeg egentlig bare placere den, hvorhen jeg vil. Jeg kan gøre sådan, at det er i to linjer, så sådan her. Det bestemmer jeg egentlig selv. Men jeg vil gerne have det til at være i en linje, for eksempel. Og så kan jeg for eksempel stille den hernede. Og så kan man ændre farven her, som man gerne vil. Jeg plejer at gøre den enten sort eller hvid. Men alligevel, fordi jeg synes, det er utydeligt, så kan jeg godt lide at gå ind med noget farve om bagved, så det bliver lidt tydeligere, så det bliver fremhævet. Her der kan man også vælge ind i den her effekter, så kan man vælge en hel masse effekter, farver og alt muligt. For eksempel, man kan mørkne det ud i kanterne, man kan give det sådan en effekt, sådan et filter. Der er en hel masse, man kan gøre herinde, og uendelige muligheder. Det jeg godt kan lide, det er, at jeg bruger den, der hedder, den hedder Draw. Og så vælger jeg den farve, som jeg gerne vil have i baggrunden, og der vil jeg gerne have sådan en lys blå. Den for eksempel. Og så er selve børsten lidt for lille, synes jeg, så jeg kan godt lide at ændre på børstehovedet her. Det passer lidt bedre i omridset for at kunne tegne om bagved. Og hardness, den ser sådan her ud, når den er helt fuld. Det kan man selvfølgelig godt gøre. Men jeg kan godt lide, når det er mere sådan blødt. Så jeg har den til at være sådan her.
Og hvis du synes stadigvæk, at teksten den er for lys, så kan du bare altid gå ind og ændre farven, som du vil. Så det er stort set det, jeg gør ved mine thumbnails. Man kan gøre en hel masse, man kan også indsætte en masse ting her. For eksempel, der er nogle hjerter, man kan tilføje her. Og der er nogle stjerner, man kan sætte ind. Og man kan, altså man kan putte alt muligt ind i. Så nogle her tegn kan man putte ind på, hvis det er det, man har lyst til. Så nogle her. Man kan gøre lidt, hvad man egentlig har lyst til. Der er i hvert fald en hel masse overlays, hedder det egentlig. Så nogle små motiver, man kan putte ind. På den måde, der kan man også redigere, som man egentlig gerne vil. Man kan putte nogle tekst også på, hvor man for eksempel kan gøre sådan her, så kan man lave sådan en fed effekt ovenpå. Man kan lave en hel masse inden i det her program, og det er gratis, og det, altså det koster ingenting, og man kan så meget. Det eneste, der kommer til at koste noget, det er, hvis man bruger de ting, der har den her krone på, som er premium. Så hvis man vil bruge de ting, så kommer det til at koste, fordi at man skal betale for det. Men jeg bruger egentlig bare alt det, som der ikke koster noget. Så når jeg er færdig med at redigere den, så eksporterer jeg den egentlig bare til min computer, så jeg kan bruge den til min thumbnails på min video. Så redigerer jeg navnet, der skriver jeg for eksempel bare tagvideo. Og så eksporterer jeg den egentlig bare til min computer, og så kommer der over min overførsler, og tada, så har vi et billede. Så det var egentlig det, jeg egentlig gør for min thumbnails, så hvis du har lyst til at se, hvordan jeg laver banner og alle sådan nogle ting, og hvis du har nogle andre videoer der omkring de her YouTube-emner, så hellere skriv det ned i kommentarfeltet, så vil jeg prøve at komme tilbage til jer og eventuelt lave det i efterspørg. Og så håber jeg egentlig bare, at I kunne lide den her video. Giv det et thumbs up, hvis det var, og subscribe til min kanal, hvis du ikke gør det forvejen. Følg mine sociale medier ned i beskrivelsesboksen, og så håber jeg egentlig bare, at vi ses igen i min næste video. Hej hej!